Er der fattigdom i Danmark? Ud fra den der FN's fattigdomsgrænse, kan man jo sige, det er der jo ikke. Fordi det var det der med, at man skal leve med under $1 om dagen eller sådan noget. Men jeg kan sige, at i forhold til de levestandarder, vi har i Danmark, og de priser, vi har, så kan man jo sige, at det er nogle helt andre grænser. Og derfor så vil jeg sige, der er. Der er også nogle mennesker, der falder fra, fordi de ikke har penge til at leve, så kommer på gaden. Så. Ja, det er. Er der fattige, der ikke lever på gaden? Ja, så hvis man sådan noget socialt, det ved jeg ikke, hvis man har virkelig meget overtræk, altså det har jeg da kunne forestille mig, at hvis man nu har lånt virkelig mange penge, og ja, men bare hele tiden holder den kørende, fordi at man har sådan håb for, at det skal gå, så kan man bare, så har man jo reelt set ikke de penge, og så er man vel reelt set fattig. Ja. Er det? Jo. Hvad tænker I, når I møder sådan en? Det er 400. En bare fin, det er lige råd til. Det har vi sagt ikke råd til. Det er for mig. Så nu jeg tager på ferie, ikke? Så kan jeg med en enkelt dreng. Det er bare opsvar. Nå ja, så jeg har råd til at tage stempel. Det tager min anden søn med. Min datter med. Først og fremmest så mener jeg, at vi bliver nødt til at definere, hvad fattigdom egentlig er for noget i den vestlige verden og i et land som vores. Og fattigdom hænger jo som regel i Danmark sammen med, at man er arbejdsløs. Og arbejdsløs, det er man typisk blevet i forbindelse med en eller anden social begivenhed. Enten at man har været syg i længere tid og har svært ved at blive rask, eller en skilsmisse, eller man har mødt en voldelig mand eller kvinde, som slår al energi ud af en, hver gang det går egentlig godt, eller noget i den stil. Jeg har været hjemløs i rigtig mange år, og kan fortælle lidt om, hvad det vil sige at være hjemløs. Det er langt fra sjovt. Man lever på gaden. Selvfølgelig er der nogle muligheder for at komme ind på forsorgshjem og herberg, men tro endelig ikke, at det er et sjovt sted at være. Det er steder, hvor man i hvert fald ikke bliver behandlet som et menneske, i langt de fleste tilfælde. I dagens Danmark, der er vi i overkanten af 45.000 hjemløse. Og det er jo skræmmende tal, når man så ved, at der kommer 28 nye hjemløse eller nye fattige hver eneste dag. Og det er der gjort siden 2001. Så står man og ryster på hovedet og kan ikke forstå overhovedet noget af, hvad det er, der foregår i det her samfund. Hvorfor får vi ikke den hjælp, der egentlig er brug for? På visse punkter, der er der ikke nogen tvivl om, at jeg vil betegne mig selv som yderst fattig. Og som bums og alt muligt andet og sådan noget. Men har du en BMW, og har du dit, og har du datten og alt muligt andet. Jeg ved ikke, om jeg vil blive specielt lykkelig og menneske nu. Sådan ville jeg nok ikke have set på det før i tiden. Men sådan ser jeg på det nu. Ja, jeg har både været i fængsel, og ja, jeg har siddet inden for de mest sindssygeste ting. Altså, i gåseøjne, ikke, så kan man sige sådan, så burde jeg faktisk nok kunne klare mig. Ikke? Sådan, set ud fra et rådgivers synspunkt, ikke, så ville hun nok sige, at du har masser af penge til dig selv. Ikke? Altså, fordi 4.000 kroner burde du nok kunne klare dig for en måned. Ikke? Det er ikke mange penge, nej, men det er nok til, at du burde kunne klare dig. Altså, det er jo sådan, at jo færre penge man har, ikke? Altså, så er det sådan, man må sætte tæring efter næring. Ikke? Altså, sådan har det jo altid været. Ikke? Det er meget dyrt at leve på gaden. Altså, det er altså alt det problematik, det der med at gå på restauranter, så var bare at gå ud og få en burger, altså for helvede. Hvis du går ud og æder sådan en burgermåltid, ikke? Altså, det
det er måske noget, man kan gøre én gang i løbet af et helt måned, eller måske i løbet af flere måneder. Der er nogle ganske få steder, hvor det er, man kan få mad. Kun 3 steder tilbage, hvor det er, at de laver et ordentligt varmt måltid, du kan leve af. Alt det andet, det er ligesom at gå ind på en McDonald's og så spise en burger. Det er med dig sgu lige 10 minutter, og så når du er gået ned ad strøget, så lige så snart, så er den vaneeffekt væk. Jeg fandt lige pludselig ud af, at jeg sad lige pludselig i en nul-situation. Ikke? Og jeg sad med en lortekommune derude, som ikke ville hjælpe mig. Hun sad og spiste mig af med nu. Ja, du kan få sådan en spisebillet. Så siger jeg så til hende, så siger jeg, okay, det er også fint nok. Jamen, det er også fint nok. Gå ned og handle i Netto, eller gå ned og handle i Fakta, eller et eller andet. Så siger jeg, ja, men må jeg gå herop og lave min lørdagskylling op på dit bord? For de har ikke noget andet sted at gøre det. Nej, det måtte jeg ikke. Så siger jeg, hvad? Så vil de sgu bare beholde det der. Ejer du telefon eller mobiltelefon? Ja, det gør jeg. Og det er det allervigtigste i hele mit liv. Ejer jeg ikke den telefon, så ja, det ved jeg. Den har reddet mig mange gange. Rigtig sindssygt mange gange. Både for det ene og for det andet. Men telefonen har også haft en bærbar betydning, hvor det har været omkring liv og død for sin middelstale. Så jo, og den sætter jeg meget pris på, den bruger jeg også mange penge på. Det kan jeg godt garantere. Dem du ved, der er dine venner, dem er du 100% på. Og det er et meget rart godt stabiliseringspunkt. Du ved, at der er ikke nogen, der så stabber dig ryggen for sin middelstale, og det er sgu meget rart. Der har været nogle meget hårde vinter her, så jeg sagde også, at jeg orker simpelthen ikke en vinter mere udenfor. Det var bare koldt. Det var langt fra optimalt, altså. Så derfor så er jeg også bare sådan her, der skal ske noget, altså. Ellers må jeg sgu besætte et eller andet, altså. Men altså, det er bare ikke en brugbar mulighed, men altså. Det er lidt som at tisse i bukserne. Skal jeg bruge alle pengene på at drikke dem op, eller skal jeg prøve på at finde på at lave et eller andet seriøst i mit liv? Så har jeg købt mig en lille bitte sejlbåd. Da vi ikke havde noget sted at sove, så tænker jeg, det er sgu bedre at sove derinde i den der sejlbåd. Så ligger vi både i tørvejr, ikke? Også fordi jeg har haft dårlig samvittighed, og specielt efter, da Ole var lille og alt muligt andet. Jeg lå med ham med regnslag og alt muligt andet, og han ville ikke ligge inde under soveposer og alt muligt andet, fordi han er sådan en udendørs hund, og han har masser af pels, du ikke, og så hvis han bliver proppet ned i sådan en sovepose, du ikke, så går der 10 minutter, så bliver han simpelthen så elektrisk, du ikke, og så vil han ud af den, du ikke. Og ligge og se ham, du ikke, ligge derude og blive drivhammervåd, du ikke, også, du ikke, det får man alligevel sådan, det gør sgu lidt ondt i ens hjerte, altså. 2,800. Just give 1,000, it's okay. 1,000. 1,500. Findes der fattigdom i Danmark? Ja, det gør der. Masser af fattigdom. Jeg kan bare ikke se det. Jeg er syg for det hele. Ja. Hvordan kan du så sige, at den er der? Fordi regeringen har stillet fattigdomsgrænsen, der er antallet af fattige steget i landet. Og ellers er der flere, der har fået det sværere med alting. Fordi der er så mange meget social og offentlig støtte, der er blevet fjernet. Så, ja. Hvad tænker du om de karakterer, du har mødt over i Den Sociale Købmand? Jeg synes, det er nemt at realisere til et andet sted. Det er forfærdeligt, at de har det sådan, og der er så mange ting, der bliver skåret fra dem, fordi der er et eller andet, man ikke lige får gjort. I stedet for at prøve at hjælpe dem til noget bedre. Så er det selvfølgelig alle de ting, man prøver at gøre, som de selv vælger at bæle fra. Men jeg synes ikke, det er fair, at for eksempel en enkelt mor ikke har nogen penge til at give sine børn tøj og rent tøj og mad og være med til de sjove ting, der er i barndommen, og som man har behov for at lave, for ligesom at holde ud. Det synes jeg sgu ikke er i orden overhovedet. Så
Det må være altså man skal opholde hovedet over vandet først. Så det husleje af det. Det skal være om 4.000. Det er sådan 50. Altså også en større okay. Og så medicin næsten. Medicin også. This included. Isn't there another friend that he was here from? Isn't he invited? Og så er der sådan en mellemtid, der er medicin sat op. Og så 500 kroner i stedet. Du refererer til nogle sådan overordnede samfundsstændigt, og siger igen, de sidste 10 år, så er der kommet nogle flere problemer, og det er blevet meget værre, det kan jeg kun tilstå. Men vi havde jo også det problem før, altså under Nyrup, og så vidt jeg forstår, så det er jo ikke fordi det er kommet nu, eller det er ikke fordi det er blevet værre, men det var som om vi heller ikke kunne gøre noget ved det før. Altså det er jo ikke kommet de her ting til livs. Hvad for gulvet, hvad vil du så forestille måske til at gøre anderledes, hvis vi skal have det til at fungere bedre? Jeg tror i hvert fald noget af det, vi bliver nødt til at gøre anderledes, det er, at for de systemer, vi bygger op, for eksempel jobcentrene, beskæftigelsessystemerne og regelsættet, til at interessere sig mere for, at det skal håndtere nogle mennesker, som møder op og har nogle problemer. Så vi sikrer, at de regler, der er, de rent faktisk interesserer sig for at løse de problemer, som mennesker har. I stedet for, som vi har set, både under Nyrups regering, og også under Schlüters, og også under den, vi har nu, hvor man tror, at man inden fra Christiansborg og fra Slotsholmen kan beskrive alle slags problemer og dermed komme med alle slags løsninger, og så pålægge blandt andet socialrådgiverne at bruge bestemte løsninger, uanset hvad det er for et menneske, vi sidder overfor. Så det er afgørende, at vi bliver nødt til at finde en anden måde at styre hele det her på. En måde, som interesserer sig mere for de mennesker, som har brug for systemet, end for systemet selv. Så det der er ingen, der har lyst til at gøre noget ved, at dagpengeperioden er blevet halveret i 2 år. Heller ikke dem, som man kunne kalde oppositionen, for de synes også, det er en god idé, at dagpengeperioden er kort. Fordi nogen påstår, at hvis bare man ikke kan få dagpenge længere, så får man så vel et arbejde. Jeg har endnu ikke set, hvordan det trylleri skulle gå til, at der så pludselig er 20.000 arbejdspladser mere i en tid, hvor stadig flere bliver langtidsledige. Så for socialrådgiverne kan man sige, at det her er en god nyhed. Der bliver masser af arbejde til socialrådgivere. Så I prioriterer, at I ikke bruger penge på mad overhovedet? Og så... Nej, vi ser det altså det er det vigtige, at der er faktisk en sæbe derinde i. Han kan få, hvad hedder det, taxi, og så kan han få sådan billige kort, så det er billigere. Altså, man skal jo kan få nogle billigere løsninger til det, hvor man tror, man altså, så hvis det er en rigtig dyr opkobling, så kan man få sådan nogle billige nogle, som kan rigtig uddanne. Jeg har jo alternativ tilgang til, hvordan jeg får fat i ekstra penge, når jeg har været helt nede under gulvbrædderne, ikke? Og her i weekenden blandt andet, der skulle vi på bakketur med mine forældre, og jeg havde 1 krone, for jeg sad og klemme i systemet. Så det var bare op og sælge en masse tøj på loppemarkedet, så vi kunne få bussen til Klampenborg, eller toget til Klampenborg, ikke? Så på den måde, der finder jeg ud af at fiksfakse, eller maler en lejlighed for en veninde, og lige tjener en ekstra skilling til noget mad. Det er min måde at gøre det på. Og før i tiden, så er jeg så ligget som prostitueret. Når alle udgifter er betalt, så har jeg lige lidt under 3.000 om måneden at leve for. Og det er til alt. Og det er svært. Nu i sidste måned, der blev jeg trukket de der 1.800 kroner ud af min bistand. Så havde jeg 1.200 kroner tilbage at leve for. Så søger jeg en overlevelsesydelse. Der får jeg så 10 dages overlevelsesydelse for en hel måned. Og skulle overleve på det. I den her måned, der er jeg også blevet trukket en masse penge. Kan ikke få overlevelsesydelse, for det kan du ikke få 2 måneder at trække. I sidste måned, der var jeg over hos præsten og tækker malmisser. For at få lidt penge til noget mad. Og så har jeg måske en veninde, der ved, hvordan det hænger til. Og siger, hvad gider du lige at gøre rent for mig, så får du 200 kroner. Jeg er på, så suser jeg over at gøre rent, og har 200 kroner, gå ned og handle. Det er sådan en måde, jeg kan overleve på.
Til jul, der sad jeg og lavede en masse juledimse ting, som jeg fik mine veninder og mine venner til at købe, så jeg kunne få lidt jul. Så det er sådan måden, jeg gør det på. Sælger ting på Den Blå Avis og prøver sådan alternative ting og få lidt penge ind på den måde. Jeg har ikke en god kreds til min familie. Det har jeg ikke. Så det er sådan, kun når nøden er allerstørst, så ser jeg familien. Og vennekreds, der har jeg kun lige området, fordi jeg kan ikke. Jeg har ikke råd til transportpenge til at komme afsted. Så det er det, der er her i mit område. Jeg har ikke fået nogen medicinbevilling endnu. Og så må vi bare prøve at få det til at fungere, så vidt man nu kan. Og prøver på at få hjælp af systemet, men det går ikke så godt. Nej. Så som lige i øjeblikket, så er vi på elefantjagt i København og skal finde alle de 100 elefanter. Det er sådan noget, vi laver. Det er gratis. Op på cyklen, ind igennem byen, og se om vi kan finde nogle elefanter, og så fotograferer vi dem alle sammen. Det er sådan nogle ting, jeg må lave. Jamen det er mest børnene, det går ud over. Og det er sådan noget med, kan vi ikke lige få lov at gå med i biografen? Kan vi ikke lige tage med et eller andet sted hen? Og det kan vi ikke. Jeg har ikke råd til de buspenge, og jeg har ikke lige råd til en indgang. Og kan vi, så er der mange ting med fritter og med klub, hvor det lige koster lidt ekstra skillinger, hvor jeg mange gange må sige nej, fordi det er der simpelthen bare ikke penge til. Og andre gange, så finder jeg bare pengene i min punkt, selvom der ikke er nogen penge at finde. Jamen, så må jeg skulle gå ud og bage et stykke franskbrød, så må jeg lade være med at købe rugbrød og franskbrød og sådan nogle ting. Altså, så må jeg prioritere på den måde. Og det er mest dem, det går ud over. Afhængig af, hvor meget der er i køleskabet, så er det enten kun aftensmad, eller så er det morgenmad og aftensmad. Jeg spiser ikke 3 gange om dagen, men det gør mine børn. For det skal de have. Så undværer jeg bare. Mine børn har aldrig selv prøvet at holde en børnefødselsdag. Aldrig. Jeg ved godt, det er bare at gå ud og bage og alt muligt, men det er det altså ikke bare. Der skal stadigvæk nogle penge på bordet til de her ekstra ting. Man må ikke lægge en fødselsdag midt på måneden og sidst på måneden, når jeg skal med. Det må man bare ikke. Det er ikke super fedt lige pt. Der har jeg 2. En nevø og en niece, jeg stadigvæk skylder fødselsdagsgave. Og det er altså fra oktober sidste år, august, som jeg stadigvæk skylder fødselsdagsgave. Hvis det er vennekreds, så melder jeg mig syg. Hvis jeg ikke har råd til det. Hvis det er familien, så ydmyger mig selv, og så ringer jeg op og siger, prøv, men jeg vil gerne komme, men jeg har ingen gave med. Jamen, kom du bare alligevel, så kommer jeg. Så det er min måde. Der er aldrig nogen, der har hjulpet mig. Jeg har altid måttet klare mine ting selv, og så har jeg gjort det på de mest mærkelige måder, bare for at overleve. Ikke de fedeste måder, men jeg har overlevet. Og jeg har det sådan, jeg skal overleve. Altså sådan er det bare. Livet er alligevel for godt. Trods alt. Det må man sige. Det vil jeg sgu ikke undvære alligevel. De familier møder vi i Jens Korsen. Vi møder og har vores højtid, specielt ved jul. Fordi når det er jul, så bliver vi alle sammen lidt interesseret i fattigdom. Fordi fattigdom kan være med til for os, der er venstrelige, til at fejre en bedre jul, hvis vi bliver lidt til fattige. Så der første års limodans, og hvad det har med kontakten her? Jeg synes, det ser rigtig godt ud. Der er en på det røde der, hun er meget smidig og interessant, det kan jeg se. Hvad diskussion i det her ud fra ganske kort indtryk her? Hvem tror du, der har en chance? Hvem tror du, der har en chance? Jeg ser ham i badekåben. Jeg tror, han har en rigtig god chance i den blå badekåbe. Ja, jeg er heroppe. Jeg kan se, at han har nogle meget løse kødstykker på sig, så jeg tror, han kan bøje sig. Det er langt. Er der fattigdom i Danmark? Ja. Kan du uddybe det? Nå, det var et nej-spørgsmål. Ja, på sin vis. Hvis vi tager med, at folk lever under en vis fattigdomsgrænse, eller der er folk, der har det hårdt i Danmark, men det er mere fordi, vi er et dyrt land. Så på den måde kan du godt sige, at vi er under fattigdomsgrænsen, end man kan få i dagligdagen. Men foran til i Indien, hvor vi har været, der er der fattigdom på en grov måde. Det er lidt luksusfattigdom i Danmark, men på den vis det er stadig hårdt, og der er stadig et problem. Er det sværere at være... Er det sværere at være fattig andre steder end i Danmark?
Det ved jeg ikke, om man kan sige. At være fattig, hvor der er mange andre fattige, eller... Det ved jeg sgu ikke. Jeg tror faktisk, det er lige hårdt. Hvis man ser på det sådan, hvor fattig du er i forhold til resten af landet. Man kan sige, at de kan kun leve for $1 om dagen i Afrika, og her der lever de for 13.000 kroner. De er begge to fattige, fordi det er et andet miljø, de lever i. Så foran til resten, det er jo dem, du sammenligner med. I hverdagen så sammenligner du med de andre, der er i nærheden af dig. Dit miljø. Og hvis du er fattig foran til dem, så er du fattig. Og så er det jo så, hvordan man relaterer til det der. Der tror jeg, at det er nemmere for de fattige, fordi det er flere, altså nede i Afrika. Og der er skellet ikke så stort imellem dem i deres grundmiljø. Foran til Danmark, der er der måske mange flere rige. Så der bliver skellet lynhurtigt meget stort. Så alle omkring der lever i luksus, så kan det blive meget på den vis. Hvad tænker du, når du leger over den sociale købmand? Hvad var det for en karakter, du havde der? Jeg havde Michelle, der var 37 og havde mistet sit job. 2 børn. Hvad var dine tanker undervejs, da du stod med Michelle? Jo, hun havde det rigtig hårdt. Hun havde været uheldig, men samtidig har hun måske heller ikke truffet de klogeste valg i løbet af hendes liv. Det kan man. Everything can happen. Men jo, hun havde det stramt. Hun havde et meget stramt program. 13.000 og så 2 børn. Det var mere der, den lå. Det må være hårdt for hende at have især datter på 5. Det kan ikke være sjovt. I grundlovens paragraf 75, der står der faktisk, hvis man ikke er i stand til at forsørge sig selv eller sin familie ved hjælp af arbejde, og der ikke er nogen andre, der har ansvaret for at forsørge en, så har man ret til at få forsørgelse fra det offentlige. Men i de seneste år, der har den der klippefaste tro på, at alle problemer kan løses med et job, frembragt et besynderligt argument for de reducerede ydelser, som nærmest har udviklet sig til et mantra om, at det skal kunne betale sig at arbejde. Husk det så. Men ligesom fattigdommen ikke kun handler om økonomi, så handler gevinsterne af at arbejde heller ikke kun om økonomi. Og så kan det altså ikke nytte noget, at man i forfølgelsen af det princip lukker øjnene og ørerne for, at de ledige, som af mange forskellige årsager hænger fast i ledigheden, efterlades med en økonomi, som de ikke kan leve for. I hvert fald ikke, hvis man mener noget med at ville bekæmpe fattigdom og social eksklusion. Ja. Altså, nu bliver du ved med at sige, hvordan forholdet er for fattige. Og jeg kan godt se, at det er problematisk og det er svært, men hvad foreslår du med det? Skal vi bare åbne for statskassen og sige, at vi kan give jer nogle flere penge? Eller hvordan vil du foreslå, at vi gør noget ved det? Fordi jeg har lidt den indstilling, at hvis der er, at der er et problem, så gør man noget ved det. Men det er jo så lige, hvordan man gør noget ved problemet. Jeg kommer til det. Det gør du? Ja, det kan du tro. Glæder jeg mig selv. Jeg har nemlig ikke kun problemerne med. Jeg har også nogle gode løsninger. Det skal ikke være så trist. Vi er jo til festival. Både de nemme løsninger og de svære løsninger. De nemme løsninger, og den allernemmeste løsning, det er jo at afskaffe de meget lave sociale ydelser, som faktisk er så små, så de jo ligger under det, vi egentlig har besluttet som et enkelt niveau, minimumsniveau. Fordi kontanthjælpen, den almindelige kontanthjælp, det er jo det niveau, vi har besluttet os for, at det er det mindste, man kan, hvis man skal kunne klare sig en kortere periode som arbejdsløs i Danmark. Og så har man jo så fundet på, at der er nogen, der så skal klare sig for det halve af minimum. Og det siger sig selv, det kan man ikke. Så man kunne starte med at afskaffe de nedsatte ydelser, altså starthjælpen, 450-timers-reglen, som snart bliver strammet og bliver til en 225-timers-regel, som bare betyder, at man skal tjene timerne ind hurtigere. Og kontanthjælpsloftet og de meget hårde sanktioner. Der er jo lige blevet indført en ny sanktion, som betyder, at hvis man kvejer sig en gang i jobcentret, så ryger man ned på starthjælp i 6 måneder. Det er helt hul i hovedet. Det er i hvert fald ikke noget, der hjælper. De lidt svære løsninger handler jo om at prøve at gøre det hele lidt anderledes. Jeg tror, man er nødt til at sikre en langt mere helhedsorienteret indsats for at forhindre, at familier havner i mange sammensatte og både ekskluderende og fattiggørende problemer. Det kræver, at vi sikrer, at det for eksempel ikke er sådan, at det, man gør i Socialministeriets regi, de gode regler, man har liggende,
For eksempel med at komme væk fra en voldelig mand, eller få løst sine psykiske problemer, eller noget af det andet, der gør, at nogen ryger ud over kanten. At man ikke så over i Beskæftigelsesministeriet finder på nogle regler, som sparker til dem igen. Så alt det, man bygger op over i Socialministeriet, det bliver brudt ned, når Beskæftigelsesministeriet kommer til. Man skal have de to ministeriers tankemåder til at passe bedre sammen, så vi samlet set forsøger at understøtte, at ingen ryger ud over kanten, og alle bliver holdt på fod så godt, som det overhovedet er muligt. Vi skal have fat i familierne, og vi skal yde en decideret familiegenopretning, som tager fat hele vejen rundt og for eksempel sikrer både gældssanering og krisehjælp og behandling for misbrug og psykisk lidelse. Der står 3-4.000 mennesker på venteliste i det her land for at blive udredt for, hvad de fejler, og som har en svær psykisk lidelse, men ikke ved, hvad det er, og derfor ikke kan komme i behandling. Det skal vi have gjort noget ved, for det er noget af det, som det, der er vigtigt, det er jo, at vi forsøger at koordinere det, der foregår, sørge for, at der er noget sammenhæng i det, sørge for, at man ikke har 7 forskellige sagsbehandlere, når man skal op i kommunen, men at man nøjes med at skulle have en, som så hjælper en med de problemer, der måtte være. Rigtig mange mennesker, som har det mega svært, de får rigtig mange sagsbehandlere. Hvis der er nogen, der lige præcis ikke kan overskue at have 7 forskellige sagsbehandlere, så er det jo dem, der står i lort til halsen, fordi de har en masse problemer. Så der er noget galt med den struktur, vi har fået skabt, som betyder, at dem, som har allermest brug for... Står i lort til halsen. Hvorfor er det, at de står i lort til halsen? Fordi er det ikke allerede der, man burde begynde at forebygge? Jo. Det handler jo selvfølgelig om de store forebyggelse af, at der overhovedet er nogen, der bliver svært psykisk presset, f.eks. på arbejdsmarkedet. Der er rigtig mange, som ryger af, fordi de er ramt af stress i forbindelse med deres arbejde. Jeg tror, det var 1.400 danskere, der døde sidste år, som følge af arbejdsrelateret stress. Det er helt sikkert, at der er en meget stor opgave der, blandt andet for de faglige organisationer, til at sikre, at vores arbejdsmiljø er på en måde, så det understøtter, at vi kan være gode medarbejdere og være det i mange år, og ikke bliver så stresset, så vi må melde os syge og melde os ud af det hele. Så det er et sted, der skal forebygges. Vi kan også bestemt forebygge præcis ved at være langt mere helhedsorienteret og meget tidligere på banen. Blandt andet få socialrådgiverne ud og være ude i daginstitutionerne og i skolerne, så de kan hjælpe pædagogerne og lærerne med at opdage, om der er nogle børn, som lever under nogle forhold, som gør, at de kan få problemer senere i livet. Så få løst problemerne, mens de er små, i stedet for at vente til, at de her børn kommer i 4. klasse, og der er en lærer, som nu er træt af at have et barn, der hænger i gardinerne hele tiden, og så først der begynder at gøre noget for, at familien skal komme på benene. Det, der jo er problemet med, at børn bliver ramt af fattigdom, det er jo, at de børn, som ikke kan være med på niveau med kammeraterne, og der taler jeg ikke om, at man skal have en masse ting, men der er jo nogle sociale kodex for, hvordan man er sammen, når man er børn nu om dagen. Blandt andet er det rigtig nemt og smart at have en mobiltelefon, så man kan lave en aftale om at mødes med kammeraterne, eller have råd til at gå til sport, eller til kunstmaling, eller hvad det nu måtte være, der samler børn om noget fællesskab. Hvis man ikke har råd til det, hvis man ikke har råd til på nogen måde at være med i forhold til at invitere til en fødselsdag, det er sjovt at komme til, og kunne give en gave, som det er sjovt at få, så sker der måske i bedste fald det, at man selv trækker sig lidt på fællesskabet, og i værste fald, at man bliver skubbet ud af det og mobbet. Hvis først man har de der oplevelser i skolen af, at det er ikke et godt sted at være, det er ikke godt at være på en uddannelsesinstitution, fordi der bliver peget ud som en, der er anderledes, så risikerer vi, at de børn, de heller ikke har lyst til senere at gå videre og blive uddannet. Og uddannelse bliver et must i fremtidens arbejdsmarked. Dem, der ikke har en uddannelse i fremtiden, det bliver de nye fattige. Det bliver dem, der aldrig kommer ind og lærer at forsørge sig selv eller får mulighed for det. Så skaber vi et nyt, stort proletariat, som ikke har nogen vej ind på arbejdsmarkedet, og som derfor kommer til at hænge i de dårlige boligområder og have den dårlige adfærd og rumme alle de kriminelle, alle de psykisk syge og alle de andre, som har problemer. Det er ikke godt for et samfund. Det skal hænge sammen. Ja. Jeg vil gerne have råd til, ikke? Ja, så det, der må du selvfølgelig være skyld. Han har selvfølgelig ikke råd. Det er nok meget noget medicin og mad. Ja. Du må ikke have noget.
samme husleje? Ja, det er det. Det er faktisk mange, der ser mange penge. Jeg har faktisk ikke så mange penge. 4.000. Yes. Nej, der er ikke meget penge. Hvis vi har 300 kroner, Men det tror jeg, at jeg har haft i banken. det er sådan, jeg har. Ja, men så er du så hverken venner på middag, eller besøg din familie, eller været på biografen, eller noget. Du kan bare sidde hjemme i morgen. Men jeg er mæt. Men du er med, og du har tænkt Yes. Så er du klar, Michael. Tak. Skal jeg tv-licens? Gud, ja. Det er lidt bedre. Det er mig, der har været klar. Så jeg glemmer at rydde op. Jeg siger, det er også lang siden. Jeg vil hellere have klaret net, trænge alt også. Hvor du sagde, vi har 700 tilbage. Vi har 700, så er vi ude af bokser. Nej, så kan man ikke løbe mad til 100 bokser. Nej. Er der mad til ude? Nej, vi bokser og så madder vi os. Og vi kan ikke melde sig igen. Kan man ikke det? Han har betalt 1.000 kroner for mad på hele måneden. Det er hans mad på hele måneden. Så er i hvert fald ude af bokser. Det gør jeg. 1.000 kroner tilbage. Okay, lad mig lige se. 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Wow. Du kan også gøre sådan, at Ja, give mig 5. ja. Okay. Ja. Nå, så nu kan Claus overleve. Så skal vi bare lige... Altså, ja, det synes jeg lige præcis det er rigtigt. Fordi at han er flyttet tilbage til Danmark for at besøge sin far. Og Niklas er på job og sådan noget. Skal han se godt ud med? Ja, skal han se godt ud. Altså, så hvis han betaler sin telefonregning og sin husleje, så ser det ud som om han har styr på det. Så gaven til far koster 200 kroner, medicin til far koster også 200, og tøjet koster 300. Jeg er helt overbevist om, at han skal medicin til far. Fordi at det er far, og det er derfor, han er taget tilbage. Ja, det er mig. Det bestemmer jeg. Medicin til far. Nu er det jo svært sammen med medicinpriser, de stiger gang med år. Så I skal af med 500 kroner i stedet for. Jeg sagde til dig, at medicin er dyrt. Så overlevede far også. Jeg sælger meget godt. Men så er det også det der med, at man skal jo også... Så skal det enten være tøjsko eller telefonregning, fordi at man skal jo have noget social kontakt. Det er jo familien. Man kan sige, at måneden bliver 500 for at besøge familien. Og 400 for at vi til venner på middag. nej, jo. Okay. Du kan kun kigge efter dit blå. Ja, det er det. Tænker I? Sagde noget, man skulle have noget tøj, så han kunne se godt ud på det vil vi også mene, at det var sit jobinterview. Ja. Jeg kender skal have det. Ja, men på den anden side, så skal han jo også bare lige kunne skrive og komme igennem til den der. Hvad tænker I, når I møder sådan en karakter som Claus, der er på starthjælp? Det må være helt vildt hårdt. Det er slet nogle situationer også, fordi at nu er vi så unge, så vi kan ikke rigtig sætte os ind i det, at man skulle prioritere husleje og mad og sådan noget frem for så meget andet. Så når man sådan står der tilbage og har 500 kroner tilbage, og man ikke har nogen social kontakt, og man ikke har lavet noget sjovt, så er det lidt sådan, tænker man, hvorfor så gøre? Altså, hvad skal man sige? Man kan måske også godt blive lidt skuffet over sig selv, når man rigtig kan få sin hverdag til at fungere helt perfekt. Det kan jo godt skabe nogle problemer. I Danmark kan man ikke nærmest beslutte ikke at være fattig. Og vælge at gøre noget med tingene og tage et valg
I stedet for at vælge ikke at gøre nogle ting og ikke tage noget valg. Fordi som jeg ser det, så er det reelt det handler om. Du bliver udsat for et problem, og du tager et valg. Enten så gør du noget med problemet, eller så gør du ikke noget med problemet. Og hvis du gør noget med problemet, så i de fleste tilfælde, så ender du med at få det løst. Og du ender med at kunne klare dig. Er det så ikke lidt deres eget valg, at de er blevet færdige? Jeg tror rigtig mange af os har den mulighed, du siger det, at vi kan vælge og sige, jeg gider ikke at gøre noget, eller jeg gider at gøre noget. Men der er nogen, der ikke selv kan vælge. Måske fordi de er vokset op i en familie, hvor de ikke er blevet støttet af nogle forældre, der har lært dem at overveje, om man skulle gøre noget. Måske fordi de har forældre, som er psykisk syge, og som ikke har vist dem, at man kan være på arbejdsmarkedet, eller at man kan gøre noget selv. At der kan være mange grunde til, at man kommer i en situation allerede som barn, hvor man ikke lærer at selv vælge. Det kræver jo overskud at beslutte sig for at gøre noget. Hvis man ikke har noget overskud og ikke har haft nogle rollemodeller, der har kunnet lære i det, så har man ikke reelt valgmulighed. Er det ikke et fortal, som er den situation? Altså, krisecentret var ikke noget, jeg selv valgte. Jeg tog noget på socialforvaltningen, og så sendte de mig på krisecenter. Der har jeg så været i rigtig lang tid nu, men jeg er glad for det. Jeg flyttede ind den 26. april 2010, og jeg bor der stadigvæk. Jeg er 21 år. Dyrke fritidsinteresser, det skal være... Det ved jeg ikke, det synes jeg ikke... Nej, altså jeg kan ikke melde mig ind i en sportsklub og begynde til boksning eller tennis eller et eller andet. Altså. Det igen, der må man være kreativ og gøre det gratis, løbe en tur rundt om søerne i stedet for, eller et eller andet, ikke? Spise 3 måltider mad om dagen. Nogle gange glipper det jo. Det bliver bare rigtig dyrt, synes jeg i virkeligheden, at skulle købe ind for at kunne spise ordentligt sådan 3 måltider om dagen. Men der plejer jeg så bare at mødes med nogle af mine venner, som heller ikke har lige så mange penge. Og så laver vi en madordning. Så mødes vi og laver, altså så deles vi bare, ikke? Så finder vi ud af det på den måde. Så er det også lidt nemmere, hvis man er 2 om at spise det mad, der bliver lavet. Så er der heller ikke noget, der går til spilde. Spise friske frugt og grøntsager dagligt. Det ville jeg ønske, jeg havde råd til. Det ville jeg ønske, jeg havde råd til. Altså det er en af de ting, jeg savner allermest. Når jeg tager ud til mine forældre, så spiser jeg næsten kun grøntsager og salater og sådan noget, fordi jeg savner det så meget, ikke? Jeg har jo mobiltelefon. Om jeg har haft råd til det, det kan så diskuteres. At jeg ikke har kunnet leve uden, det er sådan meget mere det, der har været. Det er noget, jeg har prioriteret. Jeg har prioriteret telefon og internet i forhold til bare at holde fast i mine sociale relationer og sådan noget. Nu jeg har haft det af helvedes til et år, altså, så synes jeg er fint nok. Hvis ikke jeg kan spise skide godt, og jeg ikke kan tage i biografen og på café og sådan noget, så vil jeg i det mindste godt kunne komme i kontakt med mine venner hele tiden. Altså, det er det mindste, jeg så skal have i mit liv, ikke? Jeg er heldig at have gode venner, som omkring mig altså de hjælper mig, ikke? Men i forhold til alle andre mennesker, altså jeg kan godt skamme mig lidt over det. Sådan, ikke ville snakke for meget om det, og sådan, så undgår jeg det bare, så lader jeg være med at gå ud, eller så er, det sådan, så er der nogle grupper af mennesker i min omgangskreds, jeg ikke kan ses med. Fattig. Ja, altså, materielt. Jeg synes godt, man kan have det godt, selvom man er fattig, ikke? Men det er da helt klart frustrerende. Det er da pisseirriterende ikke at kunne leve ligesom sin næste mand, ikke? Eller sin veninde, og som måske har et normalt job, eller bare gå i skole. Der i starten, der var det rigtig, rigtig svært, fordi det var sådan virkelig en tilvænning, at jeg ikke bare lige kunne gå ned på caféen rundt om hjørnet og spise en klopsandwich, hvis jeg havde lyst til det, fordi det plejede jeg jo at gøre. Men nu, der er mit liv bare tilpasset sig til det, så det vil sige, de venner, jeg har omkring mig, det er nogen, der allerede ved, at jeg ikke har nogen penge. Så hvis jeg kommer ud, så er det fordi, de inviterer mig ud, og så betaler de for det, uden forbehold, ikke? Sidst jeg var på kontanthjælp, ikke? Der fik jeg måske 5.000 eller 4.800 eller sådan noget, ikke? Så jeg har kun råd til at holde mig hygiejnisk ren. Altså, det er sådan det, jeg har sagt til mig selv. Hvis ikke jeg kan shoppe og sådan noget, så skal jeg i hvert fald, så skal hygiejnen være helt fin. Så skal jeg have alt, hvad jeg skal bruge derhjemme for at føle mig ren, når jeg har været i bad 100%.
Det bliver jo til sådan en ting, at man er nødt til at spise hver dag frem for at spise godt. Så må man ligesom vælge. Og så går man ned og køber langtidsholdbart, og så kan man nogle gange, hvis der lige er penge til overs, gå ned og købe nogle grøntsager og nogle frugter, og så er det ellers også vildt, ikke? Så er det rigtig vildt. Men ja. Jeg kender mange mennesker, men jeg har fået rigtig, rigtig gode venner. Hvis jeg ikke havde haft de gode venner, jeg har. Jeg kan slet ikke forestille mig, hvordan jeg så havde levet det. Så havde det først været rigtig, rigtig forfærdeligt. Jeg har haft det svært, men jeg har også haft det rigtig godt. Fordi jeg har haft gode mennesker omkring mig til at hjælpe mig og tage sig af mig, når jeg har haft det allerhårdest, og jeg ikke har vidst, hvad jeg skulle gøre mig selv. Jeg ved det ikke. Der må være nogen, der passer på mig, fordi jeg overlever altid. Fattigdom i Danmark. Er det noget, der eksisterer, synes I? For nogle af det, synes jeg. Ja. Altså, der er nogen, der har et meget sådan, altså, lavt indkomst, hvor det kun lige er det basale, man har råd til. Men det er ikke sådan, som man tænker fattigdom i Afrika, hvor at man ikke har et sted at bo. Nej. Altså, der er jo også hjemløse, men ja. Og det er også tit en god cirkel, folk kommer ind i, når de er hjemløse. Så det er også lige så meget, man skal hjælpe folk med deres alkohol. Jeg ser det jo, jeg synes ikke, det er så tydeligt, altså sådan andre lande, der er fattigdom, simpelthen også, det er jo meget med, det er jo grænsen, ja. Det er også fordi i Danmark, der er det jo det er så levestandarden er forholdsvis høj for de fleste, og så bliver, når man så ser dem fattige, så har de flere penge i forhold til, fordi har de stadig få penge. Hvad tænker I, når I hører om Claus på 38, der er på starthjælp? Det er ikke særlig meget, han har at leve for. Og så fordi han har nogle forhold, der gør, altså han skal også tage sig af sin far, og det er rigtig svært, hvis man så også samtidig skal kæmpe med økonomien. Også det med, at han kun lige arbejder med de der basale behov, som mad og husly. Og altså, han mangler alt det socialt, for ligesom at fungere sådan, altså optimalt. Det synes jeg er ret skræmmende. Det er kæmpe mange. Og der er heller ikke, altså han har ikke råd til at lave fejltagelser, han har ikke råd til at glemme at møde op på det center, han skal møde op til. Altså, det koster 600 kroner, og så har han altså ingen penge. Det tager rigtig meget. Vi har prøvet også at spille med Niklas i går. Han skulle betale 1000 kroner i bøde. Og det er altså rigtig meget, når man kun har 5.400 kroner om måneden. Så ryger der rigtig meget. Men tænker I, det er lettere at være fattig i Danmark end andre steder? Altså, der er en masse hjælp, man kan få. Men sammen fysisk. Ja, fysisk. Altså, man har fået dækket de basale behov, men samtidig så dem, man sammenligner sig med, de er jo også rigere. Og så føler man sig bare mere fattig samtidig. Så hvis man satte en fattig i Danmark ned i Afrika, så ville personen ikke være særlig fattig. Men derfor er det jo stadig fattig i forhold til andre i Danmark. Så det kommer an på, hvordan man føler det. Vi er trætte af fattigdom, men vi gider ikke høre mere om fattigdom, fordi vi kan ikke blive ved med at holde til. Fattigdommen, den ødelægger vores glæde, og fattigdommen giver os fattigdomsfølelser i nakken, når vi prøver på at gå forbi og lade som om, at vi ikke er til. Fattigdom er ikke noget, vi officielt har i Danmark, og flertallet i vores folketing, vores regering, er en anelse virkelighedsresistent, fordi de afviser, at der skal laves en fattigdomsgrænse. En af begrundelserne er, at man jo ikke kan sige, hvad fattigdom er. En anden af begrundelserne er, at det stigmatiserer dem, der har det svært. Det kan godt være, at der er nogle fattige, som ikke kan svært. Det er sådan en hovedbegrundelse. Nu er man dog kommet så langt, at man begynder at tale om, at nu må man finde på nogle indikatorer, nogle fattigdomsindikatorer. Det snakkede Socialdemokratiet om sidste år. Det er ikke blevet til noget nu. Men
de små, dårligt klædt, som end nu det er, med en ofte syre sundhed, dårlige tænder. Det, der sker i dagens Danmark, det er, at vi har et folketing, som nu lovgiver med fattigdom som følge. Når man kigger på fattigdom rundt omkring i landet, på de mennesker, som virkelig lider økonomisk nød, så er hovedårsagen, at lovgivningen betyder, at folk bliver fattige. I kommunerne der er konsekvenserne synligt mærkbare. Der er økonomisk afmærkning overalt, og selv de fattige, de udstødte, spares der på. Og da især skal vi huske, hvis de er muslimer, så sker der slag til ben. Så kan de lære at gå selv, og allerhelst at gå væk. Og som den sidste nye udvikling inden for fattigdommen, så begynder man også at sige, at folk, der er handicappede, de egentlig er en byrde og belastning for samfundet. Og det er godt nok at for dårligt at køre rundt i dyre handicapkørestole. Muskelsvindere, de skal da ikke have respirator, og slet ikke bo i egen lejlighed. De kan blive samlet i sådan nogle containere, hvor der kan bo til 12 stykker ad gang, så sparer man på personale, og så fremdeles. Men diskussionen har ikke været særlig syg, og flere ting accepteret. Og det man kan sige, det er, at fattigdommen, den er meget nedgørende. Den fornyer sig som en omstillingsparat agent i det forandringsparate samfund, hvor intet må forblive sig selv tro, og hvor alt hele tiden skal ændres til noget nyt og noget andet. Så fattigdommen i Danmark tilføres nye og tidsvarende udtryksformer, selvom mange af dem faktisk begynder at ligne. Og når fortidsfattigdommen får nutiden iklædet, så kommer den til at se endnu mere grotesk ud. Når 1930'ernes fattigdom iklædes 2011's klædedragt, så kommer den til at ligne absurd teater, som ikke ligner virkelighed. Men ikke desto mindre er den virkelighed. Altså fattigdommen bliver, som vi vil have den. Den gør, som det bliver sagt og retter ind. Og når der i Danmark, som sagt, lovgives med ikke for at skabe fattigdom, så skal den virkelig være modstandsdygtig for ikke at udvikle sig. Men fattigdommen er op mod større kræfter end der magt. Og selvom fattigdommens mennesker rummer ressourcer, meget menneskeligt værdige og veludviklede overlevelsesevner, så marginaliseres de mere og mere, og i længere og længere tid, så alt saft og kraft tørrer ud i dem, og til sidst mister de al modstandskraft. Og det er vores erfaring i Kirkens Korshær, at folk vender sig til fattigdommen stille og roligt, og de vender sig til at få det dårligt. De accepterer, at de får det dårligt. Sågar så er der nogen, der begynder at sige, at det er nok os selv, der spiller vores kort for dårligt. Men de udmager os mere og mere, alle ender og leder og kanter. Og det vender vi os til. For strengt taget, så mener vi jo alle sammen, at det er deres egen skyld. Så fattigdommen er i dag blevet et bevidst politisk instrument til styring af de udsatte og marginaliserede borgere. Og der er faktisk politikere, der uden for at bruge nogle gamle ord skam og blues, de bekender, at start- og introduktionshjælpen og 450-timersreglen, den blev besluttet af Folketinget for at gøre tilværelsen umulig for flygtninge, fremmede og andre uønskede mennesker. Faktisk er der politikere, der åbenlyst siger,